For at finde medianet, der finder vi den midterste observation. Vi har 25 observationer, så derfor er 13 vores midterste observation. Og medianet er derfor 37,5. Vi kan også trykke ind med plot værdi, hvor vi så kan se medianet, at det giver 37,5. Og lige meget om vi rykker på punkterne, så kan I se, at medianet det ikke flytter sig, men at det forbliver stabilt. For at finde vores middeltal, der plusser vi alle observationerne sammen og deler dem med antallet af observationer. Det kan vi også vise her ved at trykke plot værdi. Som I så kan se, at det bliver 40,724. Og her ændrer det sig selvfølgelig, altså den er ikke stabil, hvis du flytter på punkterne. Der er flest observationer, der ligger på venstre side af medianen. Grunden for det er, fordi at de fleste ligger under middel. Middeltallet er gennemsnittet af konditionstallet af de samlede elever. Nu sætter vi boxplot ind for både piger og drenge. Vi kan ved hjælp af boxplot se, at drengenes kondital ligger højere end pigernes gør.